Jeg ser selvfølgelig specielt frem imod Danmarks gruppe her til VM-slutrunden til sommer. Danmark har alle muligheder for at blive nummer 2. Vi skal blive nummer 2. At sige, at vi ikke bliver mellem de 2 bedste, det vil være et fedt spil. Danmark har alle muligheder. Vi har et stærkt hold. Vi har en ryggrad på holdet. Det vil sige, at vi har et stærkt forsvar. Vi har en Christian Poulsen til at styre tingene på midten af banen, og så har vi Niklas Bentner også. Som minimum nummer 2 i den danske pulje. Jeg stoler på, at Niklas Bentner han kommer hen og skyder en fantastisk VM-slutrunde af. Han har alt det, der skal til. Han har star quality. Han er tilpas agerig, og så er han gal nok i hovedet til, at han kan gå hele vejen under den her slutrunde. Så Danmark bliver nummer 2, men heller ikke mere i den her pulje, fordi der er forskel på Danmark og Holland. Holland er, som man siger, a step above. Så er der de andre danske modstandere. Jeg tror ikke på Japan, jeg tror ikke på Cameroon, så der kommer ikke til at ske nogen overraskelser i Danmarks pulje. Danmark går videre sammen med Holland, der vinder puljen. Danmark ryger videre, det samme gør Holland, og det man siger til sig selv, at det bliver farvel til Japan og Cameroon i vores pulje.